Velkommen til noget mere GH. Jeg kan ikke lige huske, det er lidt tid siden jeg filmede de sidste episoder, et par dage siden, så jeg kan ikke huske, hvad det var jeg sidst filmede, men jeg kan fortælle jer så meget, at heroppe på øverste etage i vores hus, der har vi fået vores fuldautomatiske weed farm til at fungere. Den kører rigtig godt lige nu. Det her skinnesystem herinde, det var et mareridt at lave, og der er tre steder, jeg kan kunne få skinner hen. Der er et derop, der er et der, og så er der et inde bag lampen der. Det er fordi lamperne skal være der, fordi at ellers så har vandkilderne i marken ikke noget at ligge på. Og det er lidt et problem. Hopperen den kører rundt henunder og samler ting op, og den laver faktisk rigtig meget. Grund til gisten er tom, det er fordi den som sagt er koblet op på vores filter nede i kælderen. Den her farm giver rigtig godt, og jeg har nu en kæmpe plan om, at jeg vil lave en iron farm over i spawn, fordi at, som nogen nok ved, så bliver spawn chunks på en server altid renderet, også selvom der ikke er nogen derinde. Og det vil jo så gøre, at vores iron golem farm kommer til at køre hele tiden. Jeg er ved at breede de korrekte villagers. Det er lige meget, hvad for villagers man har. Jeg er bare ved at breede en masse af dem. Jeg skal også have lavet forhaven her på et tidspunkt, men det er der, villagerne kommer ud. Når vi vælger det, så bliver de pumpet ud indenfra. Tror jeg godt ikke? Jo, det er der, de bliver pumpet ud fra. Hvis der skal have lavet en jordrampe hele vejen over til spawnen. Det kommer til at tage 1000 år at lave den elevator hele vejen herover. Jeg tror, jeg bygger den. Hvis I kan se portalen, så bliver det sådan lige der. Der håber jeg, at den er renderet. Jeg håber virkelig, at det kommer til at tælle som en renderet område. Hvis ikke det gør, så har vi bare en egen farm her også. Og så hver gang nogen går tæt på den, jamen, så kan det være, der spawner en golem. Om ikke andet, så kan det være, at jeg renderer den og rundt min egen base. Fordi jeg har opdaget, at Danish Gamer faktisk renderer min egen golem farm, når han render rundt over sin egen base. Så det er rigtig godt, fordi så får jeg mega meget jern, selvom jeg ikke engang er på serveren. Fordi han kan lige nok det rendere området, og min base også er ret stor, synes jeg. Jeg har lige addet et par etager mere på vores udvendige facade. Fordi at jeg synes det skulle være lige over det hele. Og jeg faktisk skal være gang med at den tredje her. Fordi ja, min farm de vokser så hurtigt ind i. Så jeg har ikke plads, så jeg er nødt til at bare bygge. Jeg har ikke engang haft tid til at putte glas i eller noget. Ja, det er fordi jeg hellere vil fokusere på det her. Godt. Sådan en her iron farm skal jo ikke være lige om i spawn. Jeg mener at man spawner lige her faktisk. Spawn er cirka her. Så der sætter vi lige et eller andet vi kan genkende. Sådan der. Godt. Vi vil gerne bygge den lidt uden for spawn. Så hvis vi går op en gang. Det her det er andesite, polished andesite. Det ser faktisk også rigtig pænt ud. Det er lidt ærgerligt, at jeg har brugt det lidt før. Hvis vi går herop til, og så begynder at lave den her dejlige farm. Der skal være 1, 2, 3. Der skal være 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Og så skal den næste gå herover. Og der putter vi lige facaden på, bare lige så vi ved, hvordan det skal være. Sådan der. Godt, sådan, og så skal der selvfølgelig lige have... nu ved jeg ikke, kan jeg gøre det sådan her, bare løbe? Du kunne jo, hvis jeg havde flere bloks. Jeg tror, jeg har bloks nok. Jeg håber, jeg har bloks nok til at lave den. Det passer sådan der, og så skal der være tre herover. 1, 2, 3. Godt, og så skulle der gerne passe med, at der er 10 her. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt, det passer. Så vi gør det samme her også. Så ser vi 1, 2, 3. Det er de høje. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er dørene. Og så 1, 2, 3. Og så skal den så fortsætte herover med 1, 2, 3. Og så 10 døre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så igen 3 høje. 1, 2, 3. Og så passer det med, at den sidste væg skal være herover. Så det burde passe nu. Der skal så være 1, 2, 3, og så 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Det passer jo lige nøjagtigt. Det er jo lækkert. Det er rigtig lækkert. Så ved vi, at den er korrekte mål, og at det hele nok skal gå. Og at den vil komme til at fungere. For guds skyld, den vil komme til at fungere. Det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig til at se det færdige arbejde. Jeg glæder mig til at strømme jern ind og soda som er imod ideen. Han bare sådan, men jeg var også noget jern og S2FU, og jeg kan ikke bygge andet end viking. Og... Han har faktisk plantet en del birketræer derovre. Gider han har lavet derovre? Jeg har ikke været at kigge på hans base i lang tid. Jeg har lyst til at gå derover, hvis han nu har lavet et eller andet, som han venter med at filme eller sådan noget.
Det er også derfor, Soda sjældent går i min base, fordi jeg bygger så meget, og det er ikke altid lige når for filmet det hele. Og slet ikke lagt det ud, fordi jeg har mange GH-afsnit nu. Jeg har lavet rigtig mange GH-afsnit. Og de er optaget inden for en rimelig kort periode. Men lad os få smækket det her ned, så en gang, når vi får lavet en lille udhæng hele vejen rundt, så vi har en idé om, hvordan det hele kommer til at se ud. Jeg tror faktisk, jeg skal have fat i nogle flere blokke. Jeg har ikke andesite nok, og nu skal jeg så ud og finde det, fordi det har jeg jo ikke gået aktivt efter at skaffe. Jeg har bare puttet det ind i, ind i en kist, fordi jeg skulle ikke lige bruge det, så lader det ind. Så skal jeg også have gjort, så jeg ikke spawner zombier sådan lige op ad den. Det har nok ikke så godt af. Sådan der. Og så kan vi altid så regne med for Sodas skyld at lave en eller anden form for spawn. Altså ikke inde i farmen, men under farmen måske, og så byg. Sådan så farmen bare ligner en sådan så spawn bare har farmen integreret, sådan så der rent faktisk er et pænt spawn rundt om den også. Og så har vi selvfølgelig vores dejlige spawner, som vi forsyner os med så meget jern, vi brækker os for evigt. Og aldrig nogensinde skal tænke på jern igen. Det kræver som sagt de her 10 villagers, så dem har vi jo. Og det er så problem for mig, det bliver at få dem helt derovre fra, helt derovre til. Det kommer til at tage lang tid, og det kommer til at blive pissegrimt, og det kommer til at bruge tusindvis af jord og is og alt muligt. Og der har vi vores isfarm, og det hele, så skal nok gå. Det skal nok komme til at gå, hvis det gør det. Godt, skal vi se her. Se, hvordan var det så, farmen den var lavet? Den farm, jeg har deroppe, kan vi se det herfra? Var det ikke noget med, at der var et indhug, der hvor dørene var, eller var dørene, var de ud imod? Det kan jeg ikke engang se. Så skal jeg tæt nok på, til jeg kan rendere den og kigge op. Det kan jeg ikke se nu. Nej, jeg kan fandme ikke se det, jeg skal tættere på. Jeg må lige hoppe ned. Jeg skal lige vel også have nogle flere blokke, før jeg kan bygge den. Det er fordi, jeg skal lige finde ud af, hvilken vej de døre her skal vende. Come on. Ej, hvor er det typisk, jeg kan se det her. Jeg kan bare ikke helt præcis se, om dørene sidder udvendigt det, men de skal sidde på samme måde. Ellers så vil det ikke fungere ordentligt. Der er faktisk en anden side lige her. Så vi har allerede lidt. Og det er en silk touch, jeg er i gang med her. Det er det. Det skal vi ikke bruge. Så andesite er lige ved vores hoveddør. Nu skal jeg lige se. Kan jeg se det herfra? Ej, fuck det shit her. Så skal jeg op. Skal jeg have vildt op? Der er nogle dør kørende. Så er det slut med lag. Det var dejligt. Den der kofarm, den lagger mig altså vildt ud. Der er kun 5 minutter, og det larmer ikke mere. Så skal jeg bare kigge på, hvordan vi har gjort. Så håber jeg, at de er 64 blok fra hinanden. Det skal de være. Altså, det er det ved jeg, fordi der er fandme langt. Bare lige sådan, dørene de sidder, om de sidder ud af imod, eller de sidder ind af imod. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg har lavet den, og jeg har ikke tænkt mig at stoppe optagelsen for at kigge på en tutorial. Jeg vil bare lige se her. Dørene sidder, okay, de sidder sådan der. Fair nok. Godt. Der kan vi se, at dørene de går lige med ydersiden af farmen. Så lige kommer ned her, lige så forsigtigt. Evne at dø. Ind i alt det her redstone helvede her. Det her selv folk med den bedste computer, deres FPS, den dropper. Jeg er vanlig i min base i for lang tid. Det var filtrene. Det er nok også dem hernede, der giver en god del af lækken, de her fucking filtre, jeg har lavet nede. Der er meget redstone, der kører rundt dernede. Godt. Hvor meget har vi mere andesite overhovedet på lager her? Eller er vi helt tom? Er vi helt tømt for det? Se en gang. Det er bare cobblestone. Vi har lidt andesite. Så tager vi sgu lige med. Så kan det være, at vi kan lave bare lige bunden af den. Prøv at se alt det der. Det er lækkert at se. Det er fandme dejligt. Så jeg tager lige en x-ray her, fordi det har jeg med. Hver gang jeg spiller Minecraft, så har jeg altid en x-ray. Så jeg snyder helt vildt, faktisk. Det smager godt, det er skidt. Nå. Lad os komme ned og få bygget lidt videre. Det bliver ikke så grim. Altså, andesite er en pæn blok, synes jeg. Altså, det er ikke fordi, det er lige lort. Og så skal vi også snart, som jeg har snakket mange gange, til at springe det her hul her. Og det bliver eddermame en ordentlig opgave, og jeg håber, det lykkes ordentligt.
Det bliver noget af en eksplosion, hvis vi skal springe 9 stacks TNT, og jo længere vi venter, jo mere TNT jeg rent faktisk lave, så det bliver fandme, jeg glæder mig sygt meget til, at det skal ske. Altså, det skal ikke ske nu, fordi jeg har ikke helt tænkt over, den fanden jeg vil gøre det. Jeg kan ikke bare springe hele verden i luften, og så tænke, åh, det var ikke en god idé. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg gør det, sådan, så det ikke flyver rundt, og vi skal have testet en del og sådan noget. Og jeg har allerede lavet den første stack, Guxi Premium TNT, som jeg har kaldt den, og jeg har også sendt vareprøver til både Soda og Danish Gamer. Danish Gamer har allerede brugt det. Så det og han var meget tilfreds. Meget tilfreds. Så det er god TNT, det vi laver. Vi bruger også nogle specielle ingredienser. Vi bruger selvopdrettede creeper, og så bruger vi den her rødlige sand fra Mesa Biome, som giver, der giver lige pift til eksplosionen. Det gør den. Ingen tvivl om det overhovedet på nogen måde. Så det er vores specielle opskrift til Guxi Great TNT. Premium TNT. Der er alligevel ret meget sådan over her, synes jeg. Er det her andre side her? Selvom jeg synes, det her, det skulle have heddet Dolrite, fordi det er så kedeligt. Det er gråt, altså det er fint nok, det er en pæn blok, når den er poleret. Ikke så pæn, den er lidt cobblestone, når den er ro. Som den er lige her, der kommer endda et Dolrite op på den anden side. Nej, hvor dejligt. Det skal vi så ikke have med nu. Nu skal vi bare lige have lidt mere der. Det er fandme også en stor vane. Jeg tror, jeg venter med min rest ned, til vi mangler det. Så det er, jeg skal over og fokusere på vores farm i stedet for. Så vi kan lave yber meget af jern, så vi kan bygge ting af jernblokke, altså bare fordi vi kan. Ikke fordi vi behøver det, bare fordi vi kan. Vi skal også have noget glowstone, tror jeg faktisk, for det kommer til at du. Der kommer nogle skæv trap, den her. Det er faktisk en pæn blok, det er det. Godt. Dørene her, det var ikke sådan, man skal sætte dem. Fair nok. Så tager vi lige og laver trappen her op, så vi kan komme op på øverste niveau her. Sådan der. Og så sætter vi lige dørene. Hvorfor kan jeg ikke høre, når jeg sætter dørene? Friendly creatures. Weather. Skru lidt ned for det hele. Jeg ved ikke, døre siger mig, det er ikke nogen mening. Det siger ingenting. Kun man åbner dem. Det bliver så godt, det her. Sådan, godt. Så skal vi til at lægge et gulv på. Gulvet skal være her. I den næste etage. Så der skal vi pølse det rundt. Og her, der skal vi så have sat... sådan der. Det er så kanten på den næste etage, kan man godt sige. Så prøver vi lige at se, om vi kan få sat det sådan nogenlunde. Det tager kun 5 minutter. Okay, det kunne jeg ikke. Jeg prøvede simpelthen at kunne shift-klik med makro. Nej, det skal man bare ikke. Det er jo ikke ordentligt. Vi kan lave gulvet her i vejen rundt. Og det er meget vigtigt, at der skal være træ her, fordi en egen gulv er mere træ højere. Den spawner altså ikke, hvis ikke den kan være der. Så det er bare tough luck. Så må man undre sig over, at det ikke virker, og så må man starte forfra med sit Iron Golem Farms projekt. Det er skide godt det her, men så har vi gratis jern forever. Jeg har min egen personlige kilde deroppe også. Det er dejligt. Sådan. Så er the base og er farm lavet. Så skal vi bare lige have sat noget lys, og vi skal have lavet lidt andet ved den, sådan så den bliver lækker og lige til at finde ud af den slags. Det kan godt tage lidt tid lige at få det på plads. Kan man ikke sætte den sådan? Altså sådan? Okay, det må jeg godt. Mærkeligt. Det tager altid at bygge sådan noget her, fordi man skal være nødt til at crouch, eller så åbner jeg døren, og det er ikke det, jeg vil. Jeg vil bare gerne smide en blok ovenpå. Høj! Sådan der. Prøv at se, villagerne, de skal hele vejen deroppe fra, så skal de, jeg ved ikke, om jeg tror, jeg kører dem ned, så bare køre med sådan en jord elevator hele vejen herover til, eller bare køre mig op i luften. Jeg ved det ikke helt, altså det skal bare kunne rives hurtigt ned, så jeg tror, at byggerne er jord, fordi jord, det er så dejligt nemt at rive ned igen. Det er ikke noget, der kommer til at plage nogen.
Godt. Og så kan vi sådan set bare have fyldt det her ud. Med andesite. Ikke man kommer til at kigge så meget herinde, men det er meget rart lige at få det fyldt ud. Og så ved jeg ikke med lys, om vi skal have fat i noget glowstone lige at smide i, ligesom jeg har i min farm deroppe, så der ikke spawner monstre. På den anden side set, så det her det er væk fra min mobspawner, så der kommer til at spawne monstre her alligevel. Altså ikke ind i farmen, men i området, og det er ja. Grunden til at putte lys i den deroppe, det er fordi jeg helst ikke kan have mobs, der spawner deroppe i stedet for nede i mine spawnere, så jeg har lyst alt andet op, også hele vejen rundt af min base, og under jorden har også lyst op i alle de hubler, der er, og så videre, så det og spawner også bare virkelig mange mobs i de farm, det her. Og det er endda lavet med et servervenligt design. Det synes jeg er nice. Sådan der. Sådan der her. Godt nok ved at løbe lidt tør for det her andesite her, synes jeg godt nok. Det er ikke så fedt. Jeg vil rigtig gerne lige have nok. Bare lige til at lave den her. Kommer så der, mand. Hvad er det for noget? Der er en lille lort, der ligner sand her. Og nej, og så du, han er skræmt af redstone. Han er skræmt. Han er kæmpe noob på det område der. Det er bare sådan alt nymoderne, det skræmmer Soda. Ej, for helvede. Ikke automatisk og guld og jern til os alle sammen. Nej, det er alt for. Ej, det duer ikke. Ej, jeg tror, at vi får det glæde af den. Det er derfor, så bygger den satan ned med. Lige midt i serveren. Lige right on the premium spot. Spawn. Skide værd med spawn, vi skal bare have evig jern. Der er lige ikke nogen, der bygger et spawn alligevel. Så lige så godt bygge det. Godt, så er den etage done. Så skal vi bare lige have sat lidt jord herude i kanterne. Sådan så den er. Så der er klar til, at vi sætter vand. Så skal jeg lige mit hår til ikke at være inde i øjnene, så kan jeg ikke se, hvad jeg laver. Sådan, og så skal jeg have noget x-ray. Glas fik jeg ikke taget med, for jeg regnede faktisk ikke med, at jeg ville have nok til at lave den alligevel. Det har jeg heller ikke, jeg mangler herinde. Eller hvad, skal vi sætte noget? Vi kan godt sætte noget lys. Ja, jo, nej, jeg ved ikke, vi finder på noget. Det tager kun 5 minutter. Lort, der sanger her på hjernen. Min bil har det sgu ikke så godt, dem er der ved, jeg har en bil. Det er sådan en slidt Hyundai, og den kobling er ved at være færdig, og det er den, fordi da jeg fik den, der var koblingen allerede meget slidt. Og jeg kører meget hissigt, så jeg slider også meget på koblingen, og det kan altså ikke holde til mere, den kobling. Det er sådan, ved, og den fedter meget, når man kører, og det er pissirriterende, så jeg kan godt være, at jeg skal til at have en ny bil. Jeg tror, altså skift kobling, der har jeg ringet til min mekaniker, der koster 6.000 minimum at få skiftet kobling, og så er der også nogle dårlige bremser foran og sådan noget, så det er. Det er næsten billigere bare at købe en ny bil. Så det er det, vi gør. Det er det, vi satser på at gøre på et tidspunkt. Handle en ny bil. Og det glæder vi os til. Meget endda. Så skal jeg sådan en stor, lækker, badass bil. Hvad fanden er det, jeg fejlklikker så meget? Hvad skal det betyde? Jeg tror faktisk, vi har sgu nok andesite til at lave den. Det havde jeg sgu ikke forventet. Godt, sådan der. Og så skal vi have sat noget jord i siden, og så ved jeg ikke, om vi skal til at lave vand allerede. Det er da godt. Det kan vi sgu da godt gøre. Vi har så bare ikke en eneste chance for at lave dræbemekanismen endnu, eller noget andet. Så jeg tror, vi bliver nok nødt til at vente med det vand nede under. Vi kan godt gøre det ovenpå. Jeg vil godt se vand. Så kan vi også finde midten på den måde. Der er ikke noget glas, så ja, whatever. Jeg skal prøve en gang at sætte noget war. Der kan man jo bare gøre sådan, altså tage den midterste. Bare køre den videre hele vejen derover til. Så fortsæt herover. Og så pas på, at man ikke kommer til at lave en infinite sø. Og så man skal ikke sætte noget der, fordi så får du den infinite sø. Og det er der ikke nogen, der ønsker. Så bliver det bare sådan en stor sø med source blocks herop. Og det skal det helst ikke. Sådan. Og så skal vi heroppe også sætte noget, men der kan vi ikke gøre det nu, fordi vi har ikke noget glas. Jeg skal have glas rundt i kanten her, men vi kan se, hvor midten er til gengæld.
Så kan jeg stille mig her. De sætter nogle skilte. Godt. Og så ved vi, at midten af farmen er lige der. Lækkert. Så har vi vores egen gummis ryge den ned, og så kan vi lave en anden dræbemekanisme ned med noget lava, som vi plejer. Det bliver skide godt. Og hernede der venter jeg med at sætte det til at få noget belysning, for ellers så begynder der at spawne monstre. Og så vil det her virke som en stor mobfarm uden noget, der slår dem ihjel, og så vil det bare ende med at være mobs over det hele. Det vil vi ikke have det af. Så nu tror jeg, vi stopper optagelsen for i dag, og så vender vi tilbage. På et senere tidspunkt, når jeg har fået den her bygget færdig, så skal de have noget lys ind i, og så skal vi have noget, noget glas op ovenpå, rundt i kanten. Der skal vi lave noget glas ind i min dejlige kæmpe furnace. Det bliver rigtig dejligt. Så tak fordi I gad at give med mig, når du gik, og vi ses i næste GH-afsnit. Tschüss!